Mange tak skal du have, siger tjeneren på fejlfrit dansk. Og han kan givetvis en håndfuld flere sætninger af den art, men dansk det er han bestemt ikke. Han serverer på en bar på Mallorca, som jeg for nylig har besøgt og oplevet som en smuk, spændende og givende ø, hvor der ikke er meget selskabsrejsen tilbage over det. Men der er stadig et par dansker fælder rundt omkring. Spisekort, der tilbyder flæskesteg, panerede fiskefiléer og frikadeller. Med navne som rottehullet, snaps og chubidua. Men dem kan man bare gå udenom, hvis man ikke er til den slags. Og fænomenet vil sikkert ikke eksistere ret udbredt om 20-25 år. Men det fik mig så til at tænke på andre danske spisesteder rundt om i verden, som jeg har besøgt nu er det jo ikke sådan, at jeg partusker opsøg i en dansk-agtig restaurant, lige så snart jeg har forladt hjemlandet. Og når jeg siger ude omkring i verden, så er det i dette tilfælde Canada, som jeg rejste tværs over på en DR-tjenesterejse for mange, mange år siden, dengang der endnu var råd til tjenesterejser så eksorbitant langt borte. Min første destination var Vancouver, den smukt beliggende by helt over vestpå i dette kæmpe store land. I Vancouver skulle jeg besøge en dansk familie og den danske konsul, og tæt ved konsulatet opdagede jeg en restaurant ved navn Scanwich. Det lød jo lovende, når man var langt væk hjemmefra, så der gik jeg hen den sidste aften, jeg var i Vancouver. Der var ingen dansktalende, men servitrisen var svensk og hed Mona, som på det tidspunkt af min rejse var den sødeste pige, jeg havde set og talt med, har jeg noteret. Nå, men jeg spiste mig igennem marineret sild med løgringe på lyst rugbrød og en hot pot tivoli, som smagte ganske hjemligt med rødkål og to tuborg. Over højtaleren spillede de Hans Kurt, Tørresnoren og Pigen og Søndenvinden, så det var ganske hjemligt, selvom jeg ikke hørte meget Hans Kurt derhjemme, det må jeg sige. Rejsen gik videre via en dansk jordbær- og juletræsfarm i Rocky Mountains, hvor jeg fik elstyr med brun sovs til de store byer i Alberta, Calgary og Edmonton. I førstnævnte besøgte jeg Danish Canadian Club, der til overflod husede spisestedet Mermaid Inn. Det var et meget hyggeligt sted med dronning Margrethe, prins Henrik og dybel Mølle på væggene. Jeg indtog en klar suppe med boller og en lækker fransk bøf. Og så bør jeg jo nok lade være med at fortælle, at jeg den aften tyllede en hel del guldtubor ned for uden vodka med cola og meget mere. Det var gevaldigt hyggelige mennesker i denne dansk-kanadiske klub. Og de kunne fortælle mange mundre historier. Blandt andet den om, da en af de absolut ikke engelskkyndige ved ankomsten til Nordamerika fik stillet spørgsmålet Are you going to breakfast? måtte svare No, we are going to Halifax. Rejsen gik videre med en Greyhound-bus til Edmonton, hvor jeg ikke fandt nogen dansk restaurant, men blev beværtet af den danske radiostationsredaktør Erik Petersen, der i sin radiokarriere havde mødt mange danske notabiliteter fra H.C. Hansen til Victor Borg. En lang flyvetur bragte mig fra Edmonton til Toronto, og der havde man til gengæld en vaskeægte dansk restaurant med det ikke ganske overraskende navn Viking eller Viking kaldte man det der, og i baglokalet var der et mindre spisested ved navn Hestestallen. Der fik jeg en ret, jeg aldrig havde mødt før eller siden. Sørløgn Steak à la Tivoli. Det var med bløde løg og rødkål. Verden Frank Hansen, der havde haft stedet i 17 år, kom hen og satte sig, og vi havde det vældig hyggeligt, mens vi drak kanadisk hvidvin. Den smagte som en udmærket. Og det var så mit sidste møde på den tur med dansk eller dansk-inspireret gastronomi på den anden side af jordkloden. Gav vist, om jeg nogensinde mere regner ind i den slags.